Velkommen til Experimentarium TV. Jeg er i dag taget ud til Gentofte Sø nord for København. Og det er, fordi jeg skal møde Niels og Anders. Og Niels og Anders, I står her med en kasse øl. Hvorfor gør I det? Det er, fordi vi skal løbe søløb. Okay, hvad er søløb for noget? Jamen, søløb, det er et løb rundt om en sø med øl. Det gælder om at komme først. Og okay. Det gør man simpelthen ved at drikke hurtigst og løbe hurtigst. Søløbet finder sted hvert år i maj måned ved Gentofte Sø i Gentofte, hvor der er ca. 2,5 km rundt om søen, samt 20 bænke. Et hold bestående af 2 drenge eller 3 piger skal således drikke en kasse med 24 øl ved at drikke 2 øl ved løbets start, 1 øl ved hver bænk og 2 øl ved løbets slut. Det hold, der først kommer rundt om søen og drikker alle øl, har vundet. Da Niels og Anders i dag træner, nøjes de med at drikke 12 øl. Jeg har faktisk taget Christina med her, og hun ved nemlig lidt om det her. Hvordan kan det være? Jamen, jeg er farmaceutstuderende inden på Københavns Universitet, eller farmaceutisk fakultet. Og det handler om lægemidler og hvordan de virker i kroppen, så derfor så ved vi også lidt om, hvordan alkohol det virker i kroppen. Lad os da komme ned og få gang i det. Ja. Christina, har du nogle gode råd til drengene her, når de nu skal øve til det her søløb? Altså, jeg så, at de lige har været ude at tømme blæren begge to, hvilket er en rigtig, rigtig smart ting, så man løber på forholdsvis tom blære. Nu skal I jo drikke rigtig, rigtig meget, og mavesækken den kan indeholde sådan 1-1,5 liter i gennemsnit. Så det ville nok også være en god idé, hvis man ikke havde spist alt for meget, inden man skulle i gang med det her. Så kommer man i hvert fald måske til at brække sig lidt hurtigt. Er det hårdt, Niels? Ja. Der er også noget lort, når øllen skummer, ja. så er det ikke lige til at få ned. Og så vil jeg måske vente med at brække mig til sådan efter de der 3-4 øl. Det tror jeg godt er sådan nogle friske fyre, som jeg kan holde til. Det tager også lidt på energien, hver gang man skal stå og ørle ude på banen. Når man så løber rundt om søen her og skal drikke de her 12 øl per person, kan det overhovedet lade sig gøre? Nej, det tror jeg ikke, hvor det kan. Så meget kan mavesækken simpelthen ikke indeholde. Okay. Så man skal nødvendigvis brække sig? Ja, på et eller andet tidspunkt skal man. Det kan godt være, at man kan holde sig ret langt, men jo, man skal brække sig. Altså man kan sige, hvis man drikker 6 øl uden at kaste op og så fortsætter, så når man jo også at blive ret fuld, og det er ikke så sundt at nå at indtage så meget alkohol, så jeg vil sige, at man skulle prøve at kaste op undervejs også, for at få alkoholen ud af kroppen også. De kunne ikke lade være med at kaste op der til sidst. Nej, men det er ikke fordi de er fulde, at de kaster op. Det er simpelthen fordi deres mavesæk ikke kan indholde her. Er det hårdt? Der er stadig lidt tilbage. Hvad siger I, hvis jeg siger, at der er dobbelt så mange næste gang? Hold da kæft. Tag den på den halve tid. Nej, hvordan synes I, det gik i dag, dreng, med træning? Er I fortrykkende og trøstningsfulde? Det gik rigtig godt. Jeg er positiv. Altså, jeg er positiv overrasket. Vi skal måske arbejde lidt på nogle ting, sådan med at løbe. Ja. Hvordan tror I kommer til at klare det? Os to? Ja. Vi kommer nummer 1. Nummer 1? Ja. Den er stensikker. Den er stensikker. Husk at se med fredag den 14. maj, hvor du kan se, om Anders og Niels har det, der skal til for at vinde søløbet.